på bordet. Giv mig en, giv mig to, giv mig en. Hænderne op på beatet, ned på bordet. Giv mig en, giv mig to, giv mig tre. Hej Jo, godt du kunne komme. Hej Rune, fedt. Hvad skal vi lave? Vi skal i dag der skal vi spille på kagedåser. Så jeg fyldte cyklen her med kagedåser, fordi det vil jeg gerne lære børnene, hvordan man skal gøre. Lave nogle fede beats og prøve at sætte det sammen med nogle ting. Fedt. Så det tænker. Hvad er der med din finger? Hvad siger du? Hvad sker med din finger? Nå, det var i morges, da jeg vaskede op. Så gik det lidt amok igen. Velkommen til programmet. Godmorgen alle sammen. Ja, godmorgen. På P9 Musak. I må som altid rigtig gerne synge og spille med derhjemme i stuerne. Jo. Okay. Åh, min finger. Kan I også mærke det derude? Det bliver en dejlig dag i dag. Det er ikke så slemt. Lad os bare komme afsted. Jeg må nok hellere lige forklare, hvorfor det er, vi skal spille på kagedåser i dag. I gamle dage, eller i hvert fald for 4.231 dage siden, der tog jeg på en rejse til Rio de Janeiro i Brasilien. Lige da jeg var landet, der kom der et stort sambaorkester gående forbi. I Brasilien, der elsker de at slå på tromme. Inden midt i sambaorkestret, der mødte jeg Gabriel. Hello, my name is Rune. Sagde jeg på flydende engelsk. Jeg hedder Gabriel, sagde Gabriel på brasiliansk. Tror jeg nok. Og så var vi blevet venner. Den næste dag kørte vi en tur. Gabriel ville gerne vise mig hans fars maskinfabrik, og hvordan man kunne lave rytmer og beats på maskinerne. Og så fandt jeg min computer og mine mikrofoner frem og begyndte at indspille lydene. Oh yeah, sygt nice, sagde jeg på en slags dansk. Og så indspillede vi maskinerne resten af dagen. Gabriels far hedder Mester Afonso, og han er drøngod til at skrue med svensk nøgle. Når maskinrytmerne de ikke lige passede helt i det rigtige tempo, så hjalp han os med at skrue ned for farten. Eller skrue op på farten igen. Og til sidst var vi færdige med vores nummer. På vej hjem fra Brasilien, der gik jeg og lyttede til optagelserne. Det var faktisk en virkelig lang gåtur, som tog flere år. Da jeg kom hjem efter den lange gåtur, var jeg helt vildt sulten
og jeg skyndte mig derfor at købe nogle småkager. Life is like a box of cookies, tænkte jeg på engelsk, mens jeg sad der med fingrene i kagedåsen. Lige meget hvad man får, så kan man altid bruge det til at spille på. Og på den måde fandt jeg ud af, at det lyder godt at spille på kagedåse sammen med metalmaskiner. Hey, lad os komme i gang. Vi skal spille musik. Vi skal have musikteam. Og i dag skal vi ikke spille på bord. I dag skal vi spille på kagedåser og glas og syltetøjsglas og en metaldimmer. Men I skal ikke spille på dem endnu. Vi skal jo øve os i at spille på de her ting, fordi at vi skal spille med... med nogle maskiner, jeg engang mødte, engang jeg var i Brasilien, hvor jeg lavede musik ud af sådan nogle maskiner, der står og siger vum, tjit, krk, puh. Og så har jeg fundet ud af, at når man spiller på sådan nogle glas- og kagedåser, så lyder det super fedt sammen med de her maskiner. Så det havde jeg lyst til, at I skulle lære, så vi kunne spille sammen med maskinerne her om lidt tid, når vi har lært tingene. Men jeg skal først lære jer nogle beats, nogle breaks og nogle forskellige tegn, som I skal følge. Og når vi så har lært det, så er vi klar til og spille med maskinerne. Første regel i den her workshop, det er, når Rune tager trommestikkerne op, så tager I også trommestikkerne op. Det skal vi også lige øve, bare for at være helt sikker på, at alle ved, hvad vi skal gøre. Ja? Sidste gang. Cool. Så når Rune gør sådan, så gør I sådan. I skal lige blive siddende sådan her nu. Alle sidder sådan her nu. Jeg finder lige mine trommer frem. I finder dem ikke frem. Kagedåse, syltetøjsglas og metaldimmer. Godt, jeg præsenterer lige, hvordan de skal stå, så når I finder dem frem om lidt, så ved I, hvordan I skal stille dem. Helt herude den ene side har vi vores syltetøjsglas. Så har vi vores glas stående ved siden af. Det skal ikke være et tyndt vinglas, så går det i stykker. Sådan et rimelig tykt glas. Så har vi vores kagedåse og vores metaldims til sidst. Jeg vil gerne have, at I alle sammen finder dem frem, og når I har gjort det, så sidder I sådan her. Det betyder, at man er klar. Man har stillet sine ting klar. Værsgo at finde dem frem. Syltetøjsglasset skal stå på venstre side af jeres bord. Ved siden af syltetøjsglasset, ind mod midten, skal det almindelige glas stå. Og ved siden af glasset, der placerer I kagedåsen. Ude på højre side af bordet, der stiller I jeres metaldimmer. Altså, fra venstre side er det først syltetøjsglas, så det almindelige glas, så kagedåsen og til sidst metaldimmer. Hvis I ikke er helt klar endnu, så sætter lige videoen på pause, indtil alle er parate. Okay, inden vi fortsætter, så gør vi også lige det, at vi flipper billedet i resten af den her video, så billedet bliver spejlvendt. På den måde så er det nemlig meget nemmere for jer at se, hvad det er, jeg spiller og spiller efter. Alright, vi kører videre. Cool. Jeg præsenterer lige instrumenterne. Pulsen er her. Jeg spiller på syltetøjsglasset. I spiller efter. Så er det jer. Videre til glasset. Og hænderne op, når I ikke spiller, okay? Hænderne op, når I ikke spiller. Så er det jer.
Bul, så kommer vores grundrytme i det her nummer. Vores grundbeat. Det siger. Så det er. Cool, det kører vi i ring. I spiller sammen med mig. Først én gang, og så to gange på hver. Den her spiller man altid kun én gang på. Okay, vi prøver en gang. 1, 2, 3, nu. Og igen, prøv at følges med mig. Vær opmærksom på mig hele tiden, så vi følges ad. Vi tager lige pulsen lidt ned. Det er vores grundrytme, det her. Man siger den her tung, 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 tang, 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 tang. Jeg tager hænderne op, I tager hænderne op. Vi prøver lige at starte og stoppe vores grundrytme. Spil nu! Hænderne op! Så kommer break nummer 1. Mine damer og herrer, drenge og piger. Det siger sådan her, jeg spiller, I spiller efter mig. Rune, to, tre, ah. Så det er simpelthen fire slag på glasset. Samtidig så lader man, som om man ligesom slår på en usynlig klokke oppe i luften. Okay, jeg spiller først, så spiller I efter. Jeg siger. Så er det jer. Det hedder break nummer 1, så hvis jeg siger break 1, 2, 3, spil! Break 1, 2, 3, spil! Vi spiller vores groove, vores grundrytme. Og så spiller vi break 1, når jeg siger til. Klar på grundrytmen? Ja. 1, 2, 3, spil! Husk at følges med mig. Lyt på mig. Og mine damer og herrer, her kommer break it nu. Og så spiller vi det her igen. Super godt. Ja. Yeah. Break it nu. Beat. Yeah. Okay, tag hænderne op. 1, 2, 3, hænderne op. Jeg tager lige pulsen lidt ned, fordi nu skal vi lære noget nyt. Break nummer 2. Break nummer 2 kan man huske på, at det starter med to slag. Jeg spiller lige hele break 2 først, inden I skal spille med. Så kan I se, hvordan det ser ud. Det kommer her, jeg tæller. 1, 2, 3, og så spiller jeg. Så. To slag, to slag, og så løft kagedåsen og slå den ned, og så to slag mere. Hele tiden noget med to. Prøv en gang at spille det sammen. Eller nej, vi gør det sådan, jeg spiller først, så spiller I. Jeg spiller først, I spiller efter. 1, 2, Rune først, siger bum, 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 kap, bam, bum, bum. Så det er. Og hænderne op. Skal vi lige gøre det igen? Jeg spiller den først, så spiller I efter. Rune først. Og vi prøver simpelthen at putte det sammen med vores grundbeat. Og så når jeg råber break 2, så spiller vi break 2. Klart? Grundbeatet. 1, 2, 3, nu. Og break 2 kommer nu. Stærkt. Vi tager den igen. Break 2. Kommer nu. Oh.
tager lige sidste gang. Break 2, kommer nu. Au! Og vi tager lige hænderne op. To startede med to slag. Break 4 starter med 4 slag. Så er det sådan lidt nemmere at huske det, når man gør det på den måde. Så jeg spiller noget med 4 slag. I spiller efter. Jeg spiller. Så det er jer. 4 herop. Og 4 på bordet. Sidste gang. Stærkt. Så kommer der sådan en lidt hurtig ting med 4 slag på dem her. Det ser sådan her ud. Wow, det prøver vi lige igen. Jeg spiller det selv. Så er det jer. Okay, og hvis man sætter det sammen, så ser det sådan her ud. Nu spiller jeg lige hele break 4. Okay, og vi prøver en gang at gøre det sammen. Vi prøver en gang at gøre det sammen. Fedt, det er godt, I er parate. Vi spiller det sammen. 1, 2, 3, og... Sidste gang break 4, så tror jeg, vi har den. 2, 3, nu! Vi prøver lige at se, om vi kan huske break 1. Det var over på glasset. Break 1 kommer nu. Beat. Super godt spillet. Break 1 kommer nu. Godt spillet. Vi tager break 2. Kommer lige om lidt. Break 2 nu! Hey. Beat! Break 2 kommer igen nu! Beat! Og hænderne op. 3-4. Det kan godt være, at nogle af jer tænker, hvor søren blev break nummer 3 af. Break nummer 3 kommer nu, og det består faktisk bare af 3 slag. Så når jeg gør sådan her, 3 fingre, og gør sådan her, bum, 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 så er det break 3. Er du klar? Break 3, 2, 3, nu! Break 3, nu! Yeah. Break 3, nu! Og hvis I nu har 5 fingre, så lyder det sådan her. 5 nu. Hvis jeg nu kun har en finger, så er det sådan her. Au. Igen. Og 3. Og 5. Og 7. 2, 3, nu. Jeg deler jer op i 2 grupper. Når jeg gør sådan her, så skærer man lige ned imellem jeres klasse. Og så dem, der sidder over i den her side, de skal følge mig. Og dem, der sidder over i den anden side, I skal spille beatet. Så vi prøver lige at gøre sådan, skære jeres klasse over. Og vi skærer jer over, lige mellem jer to, Karoline og Mønt. Jer, der sidder over i den her side, I spiller sådan her. I holder bare vores groove. Okay? Spil. Yes. Alle jer, der sidder over i den anden side, I gør sådan her. Okay, og så spiller I efter mig.
op. Jeg der sidder over i den her side. I begynder at spille groovet sammen med mig nu. Spil. Jeg der sidder over i den anden side. I tager hænderne op. Sådan her. Spiller I efter mig. En ting, vi mangler for at kunne spille koncerten. Vi skal have en intro. Vi kan ikke komme i gang, hvis ikke vi har en intro. Og introen, den er sådan her. Jeg spiller noget, I spiller efter. Okay? Sidder sådan her klar med hænderne. Introen. Jeg spiller på kagedåsen, I spiller efter. Vi har alle de ingredienser, vi skal bruge. Vi har vores groove, vores grundrytme. Break 1, 2, 4, 3. Og så har vi det her, hvor I spiller et groove, nogle af jer, og nogle af jer spiller efter mig. Vi har alt, hvad vi skal bruge for at kunne lave et nummer sammen med nogle maskiner. Så jeg tror bare, vi skal få sat maskinerne over og være klar til at spille. Stikkerne op. Velkommen til koncert. Vi starter maskinerne. Spil efter mig. 1, 2, 3. Klar til break it igen. Break it. Break two. Break two again. Kommer her. Beat.
Cricket kommer her! Break 4 kommer her! Slag her. Giv mig 3. Giv mig 3. Giv mig 3. Giv mig 1. 1. 5. 4. Højre gruppe, I fortsætter. I fortsætter med beatet. Og venstre gruppe, kan den her, spiller efter mig. Og ja, herovre, I fortsætter beatet. Ja, herovre, I tager stikkerne op. Så er I klar til at spille efter mig. 1, 2, rune starter. Så er det jer. Tak til jer, der spillede med derude. Jeg håber, I synes, det var sjovt at være med. Husk, at det er jo, når man øver sig, at man bliver bedre til at spille musik. Så sæt endelig videoen på alle de gange, I har lyst til. Vi spilles ved. Hey!